af Christina Nordvang Jensen. Hver eneste dag spiser vi mad på mere eller mindre samme tidspunkter. Nogle af os køber mad udefra, mens andre laver det selv. Og ofte er der rester til overs, der bliver frosset ned eller smidt ud. Det er denne problematik, som har fået ejeren af kørselstjenesten Gomover, Søren Ries, til at oprette deleportalen DeliHerOd, hvor man kan sælge sine måltider til andre. Sådan kan du sælge mad til private. Hidtil har private haft mulighed for at sælge fødevarer op til ca. 10 gange om året uden at være registreret hos Fødevarestyrelsen. De nye regler betyder, at private kan sælge eller donere fødevarer cirka en gang om ugen i små mængder, uden at man skal være registreret som fødevarevirksomhed hos Fødevarestyrelsen. Der stilles således ikke krav til indretning og drift af køkkenet hos private, der sælger mad under den nye bagatelgrænse. Den enkelte madsælger er dog altid ansvarlig for den mad, man sælger. Maden må således ikke gøre køberne syge ved for eksempel at indeholde skadelige stoffer, sygdomsfremkaldende bakterier, virus eller parasitter. Man skal stadig overholde almindelige fødevaresikkerhedsregler. Fødevarene må ikke være farlige, man må ikke vildlede kunderne, og man skal vide, hvor man har købt varerne. Må tjene op til 100.000 kroner om året. Man skal registre det som B-indkomst. Kilder: Miljø- og Fødevareministeriet, Fødevarestyrelsen. Hvis man deler sig om tingene, så kan man spare tid og penge og samtidig få nogle gastronomiske oplevelser. Lige nu findes der meget lækker mad bag lukkede døre. Den skal vi have ude i offentligheden, siger han. Læs også: Lasagne Uber, nu må vi sælge mad til hinanden. Efter Politikken i dag kunne fortælle, at Fødevarestyrelsen ændrer på vejledningen på området, så alle private nu en gang om ugen må udbyde måltider til andre private, har det gjort Søren Ries mere sikker i sit valg. Jeg tror, at det kommer til at tage lidt tid, men der er en madrevolution i gang. Allerede i dag kan jeg se, at der er blevet lagt måltider op fra nye personer. Sådan var det også med Gomora for 10 år siden. Der skulle vi have de første to til at køre sammen, og i dag er der tusindvis, der gør det. Det er positivt, at Fødevarestyrelsen er ved at komme ind i den digitale tidsalder, siger han. Revet fra Fryserpizza: De gamle regler tillod kun, at man 10 gange om året måtte sælge måltider til andre. Og det har deleportaler for madlavning allerede været ramt af. Tilbage i 2014 kom brugere på dinnersurfer.dk i problemer. To private borgere fik uafhængigt af hinanden et besøg fra fødevarekontrollen, fordi de havde solgt for meget mad til andre brugere via deleportalen. Det kostede de to 1.200 kroner i kontrolgebyr og var med til at lukke det nye marked for ovenskydende mad ned. Sofie Udklit Sørensen fra Aarhus var en af dem, der dengang benyttede sig af portalen. Hun er glad for, at der er ændret på regler, så det fremover vil være nemmere at sælge måltider til andre. Jeg kunne godt finde på at gøre det igen. Hvis det kan betale for min aftensmad, og man sørger for, at der er nogen andre, der får noget god mad, så ville jeg være glad, siger hun og fortsætter, -. Jeg har altid været lidt af en madnørd og godt kunne lide hjemmelavet mad, så det var en ret fin måde at få lov til at dele det med nogen. Læs også: Tør du sælge lasagne til at overboen? Sådan får du god køkkenhygiejne, især en familie husker hun stadig. En mor og hendes søn kom og købte mad, fordi de havde for travlt til at få lavet noget ordentligt selv.
Hun sagde, at jeg reddede dem fra en kedelig frysepizza. Jeg havde lavet boller i karry, og det passede helt perfekt, fordi det var drengens livret. Så det var jeg glad for, siger hun. I grafikken nedenfor kan du se helt basale hygiejneråd, som mindsker risikoen for, at andre bliver syge af din mad.